Hvis du sidder og ser den her video lige nu, så er det nok, fordi der er et eller andet ved dig selv eller dit liv, som du ikke er helt tilfreds med, ligesom jeg heller ikke selv var tilfreds med mit liv et par år tilbage. Det kan godt være, at du har hørt min historie før, men i den her video, der vil jeg rigtig gerne snakke om, hvorfor det måske kan være, at du ikke er så glad for dig selv, den person du er, det liv du har, hvor god du er til det her med kvinder, hvor udadvendt du er og hvor selvsikker du er. Og jeg kommer hele tiden til at referere tilbage til, hvordan jeg selv havde det, fordi jeg har gået rigtig meget af det igennem, som jeg tror, du måske også sidder og kæmper med. Det, som jeg håber på at kunne gøre med den her video, det er måske at kunne give dig en øjenåbner til og sige, gud ja, det er sgu da derfor, at jeg måske ikke tror nok på mig selv, eller at det er derfor, jeg ikke er så god til det her med kvinder. Men forhåbentlig så vil jeg også vise dig, at du kan altså også lære det fuldstændig, ligesom jeg selv lærte det. Fordi for lige at tage dig et par år tilbage, lad os spole tilbage til dengang, jeg startede i folkeskolen. Lille Christian. Hånden på hjertet, jeg var klassens klovn. Jeg var klassens klovn, og jeg var ham, som... Jeg tror, folk de tog mig aldrig sådan helt vildt seriøst. Jeg var sjov nok, jeg kunne lave jokes og gøre grin med mig selv, men det var også det. Jeg var aldrig ham, der var den mest populære i klassen. Jeg var aldrig ham, som pigerne henvendte sig til overhovedet. Og jeg var i hvert fald heller ikke ham, som havde styr på tøjstil og vidste det her med, jamen, hvordan snakker man egentlig med andre, hvis du godt vil have nye venner osv. Da vi så begyndte at komme der i 8. og 9. klasse, så fik man jo øjnene lidt op for, at der var noget, der hed piger. De var egentlig lidt spændende, men jeg vidste simpelthen ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg havde et crush på en pige fra min klasse, og jeg vidste simpelthen ikke, hvordan jeg skulle sige det til hende. Min udfordring, det havde været, at jeg havde gået i en folkeskole, hvor der var utrolig få piger i vores klasse. På et tidspunkt, så var der faktisk kun én pige i vores klasse, men ellers så var der imellem én og tre piger. Altså var jeg ikke udsat for særlig meget kvindelig eksponering, hvis man kan sige det på den måde. Og derfor så var jeg altså hverken vant til at være sammen med kvinder eller snakke med kvinder. Samtidig med, at jeg måske ikke fik så meget kvindeligt selskab, så begyndte jeg at interessere mig enormt meget for alle mulige nørdede ting. Og du skal ikke, don't get me wrong, jeg elsker at være nørdet. Jeg er stadigvæk nørdet i dag. Så når jeg så siger nørdet her i videoen, så er det altså positivt ment. Men vi skal også lige huske at have den anden del, altså det sociale med, det kommer jeg tilbage til senere. Men jeg begyndte at interessere mig både for rollespil og de her små figurer, man skulle sidde og male. Warhammer, hvis du har hørt om dem før. Og så gik jeg enormt meget op i computer og gaming. Alt sådan noget nørderi her. Jeg synes, det var enormt fascinerende og fedt at bygge min egen computer og så videre. Men samtidig så begyndte jeg altså også at spille musik. Og der er jo så mange, der siger, at hvis du spiller musik, så vil alle kvinder have dig. Jeg spillede trommer, og så begyndte jeg så også at spille guitar. Og der er så mange fordomme omkring det, der siger, at hvis du kan spille guitar eller endnu bedre, saxofon eller synge, jamen så behøver du slet ikke være god til det med kvinder, for så kommer de til dig. Det vil jeg godt lige sige, det passer altså ikke. Jeg er et levende eksempel på, at det virkede ikke. Men i og med, at det var nogle meget nørdede hobbyer, jeg havde, jamen så brugte jeg al min tid på det, og derfor så gik jeg glip af en masse. Altså jeg var ikke en af dem, som begyndte at feste. Jeg kom meget sent ud med at begynde at drikke, og jeg følte mig heller ikke sådan tilpas til fester eller sociale arrangementer, fordi jeg kunne egentlig bedst lide bare at sidde derhjemme og bare nørde med mine små hobbyer, om så var det ene eller andet eller det tredje. Derfor så fik jeg altså ikke udviklet på hverken mine sociale kompetencer eller på det her med at snakke med kvinder. Og det kan jo også være, det er det, du faktisk selv har været ude for, hvor du har tænkt, jamen, jeg har aldrig nogensinde lært det. Igennem min opvækst, der har mine forældre været nogle rigtig gode forældre. Der har altså ikke manglet noget lige ud over måske lidt rådgivning til kvinder, og så lidt omkring tøjstil, fordi min mor, hun var i god tro, så købte hun altid tøj til os i et par størrelser for stort, fordi så kunne vi også vokse i det. Men i en alder af 16, 17, 18 år, så dur det bare ikke at rende rundt i sådan et stort tøj, for det giver ikke en særlig god selvtillid. Og det er lige præcis det her, der er problemet. I og med, at jeg hverken fik gode erfaringer med kvinder, jeg synes måske heller ikke selv, at jeg var så pæn at kigge på osv., men så fik jeg ikke den selvtillid, jeg fik ikke den der selvtro på, at jeg kunne sgu godt gå ud og score kvinder, og det kan jo netop også være, at du sidder med samme følelse. Og alt det her, det kulminerede altså op igennem gymnasiet, hvor alle mine venner, de begyndte at rende rundt med pigerne, de begyndte at rende rundt til fester, de fik kærester, og jeg stod bare alene tilbage. Jeg kan huske, der er rigtig mange gymnasiefester, hvor jeg sammen med en anden kammerat, jamen, vi gik bare rundt hele tiden i håb om, at vi mødte nogen, vi sådan lige kunne slå os ned med, så sad vi og snakkede med dem i 10 minutter, og så kunne vi godt se, det førte ikke rigtig til noget, og så gik vi videre rundt. Vi var altså aldrig nogensinde de der populære fyre, der bare sad ved et bord med masser af kvinder, eller var ude at danse med pigerne, fordi jeg havde bildt mig selv ind, jeg kunne ikke danse, og jeg undgår også gerne stadigvæk at danse den dag i dag. Men pointen er, jeg var aldrig nogensinde den populære, jeg var aldrig nogensinde den, der, som pigerne egentlig kom til. Jeg var bare ham der, den lidt goofy, lidt nørdede type, som ikke anede noget som helst om udseende, som ikke anede noget som helst om, hvordan jeg skulle udtrykke mig over for kvinder, eller hvordan jeg skulle flirte med dem, eller tiltrække dem. Og som jeg sagde, så var det her enormt frustrerende. Det begyndte faktisk at gå mig mere og mere på, fordi
Som sagt, jeg kunne se alle mine venner, de begyndte at få kærester, og jeg stod alene tilbage. Der var endda nogle af dem, de prøvede ligesom, altså mine venners kærester, de prøvede at hjælpe mig ved at skubbe nogle af deres veninder i min retning. Men jeg huggede ikke rigtig på det. Jeg kunne simpelthen ikke finde ud af det. Der var en, hun pushede sin kusine på mig. Rigtig dejlig sød pige fra England. Selv det fuckede jeg op. Jeg fik den serveret på et sølvfad, og det fuckede altså også op. Fordi jeg ikke anede, hvad jeg skulle gøre, hvad jeg skulle sige. Men vigtigst af alt, så var jeg ikke særlig selvsikker. Og det er præcis det, det egentlig handler om. Hvorfor var jeg ikke selvsikker, og hvorfor er du måske ikke selvsikker? Fordi det kan være, at du kan sidde og resonere med rigtig meget af det her, som jeg har fortalt indtil videre. Men spørgsmålet er så, hvorfor er det, at nogen har det, og andre ikke har det? I mit eget tilfælde, og også i tilfælde hos rigtig mange af mine klienter i mit mentorforløb, jamen der er problemet, at vi simpelthen ikke har fået den her viden, men vi har ikke haft den her rådgiver omkring det her med kvinder og selvsikkerhed igennem vores liv, og du kan have haft nok så gode forældre. Men du bliver nødt til at få den her inspiration et sted fra. Og i og med, at vi også bliver mindre og mindre sociale på grund af smartphones, og jamen, nu er der corona, og vi skal sidde over Zoom, så får vi bare ikke udviklet de her sociale kompetencer. Og derfor så mangler vi simpelthen den her del i vores liv, og det er det, jeg jo håber at kunne inspirere dig til her på min YouTube-kanal. Så husk lige at trykke abonner hernede på videoerne, hvis du gerne vil se mere content ligesom det her. Men så mangler vi simpelthen at kunne udvikle os på den her måde. Og præcis derfor, jamen, så stod jeg også med et stort hul i mit liv, hvor jeg tænkte, viden om kvinder, viden om at flirte, viden om at tiltrække, viden om at få godt selvværd og god selvtillid. Alt det her, jeg anede intet om det. Og jeg kan også huske, da jeg første gang faldt over en bog, som handlede om, hvordan scorer man, hvordan dater man, alt det her. Jeg synes faktisk, det var enormt pinligt, at jeg skulle læse den. At jeg blev nødt til at få hjælp til, at jeg blev nødt til at søge hjælp selv. Fordi i dag i samfundet, der er der bare sådan en, i mit mindset omkring, hvis du er en mand, og hvis du ikke kan score, så er der sgu ikke nogen rigtig mand. Jamen prøv at, det kan vi ikke gå og sige mere, fordi det er bare nogle sociale kompetencer, som rigtig mange af os mangler. Det kan være, at du også har det sådan, at du føler dig usikker på dig selv, og du føler dig især usikker over for kvinder, eller du føler dig, at du holder dig tilbage, og du er usikker i sociale arrangementer og sammenkomster osv. Og det er altså rigtig, rigtig normalt efterhånden. Der er mange, der har den udfordring. Jeg ser det igen og igen hos mange af mine klienter. Det er præcis de her udfordringer. Vi føler os ikke gode nok, og specielt ikke gode nok over for kvinderne. Vi føler os ikke værdige. Og den udfordring, som sagt, er der rigtig mange, der har problemer med. Det kan være, du også selv sidder med. Hvis du gør, så bliv ved med at se videoen helt færdig, men endnu vigtigere. Jeg kan hjælpe dig personligt igennem mit mentorprogram, hvor jeg altså igennem mit 10 ugers forløb hjælper dig til netop at få opbygget den her selvtillid, faktisk se, hvad du er værd, men endnu vigtigere selvfølgelig, lære dig, hvordan du kommunikerer med kvinder, hvordan du skal flirte med kvinder, og hvordan du egentlig møder kvinder, fordi det kan også være en udfordring, og hvordan du selvfølgelig møder de rigtige typer. Hvis du gerne vil se mere om det, så hop ind på min hjemmeside. Der står der meget mere omkring mit mentorforløb, om hvad jeg helt præcis kan hjælpe dig med, og helt ned i bunden, det er nok det vigtigste. Der kan du altså gå ind, og så kan du ansøge om at få et gratis og uforpligtende kald med mig, hvor vi netop kan snakke om dig, og hvad du rigtig godt kunne tænke dig at rykke dig på, hvad du godt kunne tænke dig at lære i forhold til dig selv og i forhold til kvinder. Som jeg sagde, så var jeg altså en late bloomer i forhold til, jamen faktisk rigtig mange ting, både fest og kvinder og så videre. Og jeg boede faktisk hjemme indtil jeg var 20 år, og så tog jeg på guideskole, for jeg vil gerne være guide, og det hjalp mig altså rigtig meget, fordi det var nok første gang, jeg rigtig stiftede bekendtskab med, at det var muligt at udvikle på sig selv. Det var sgu muligt at rykke dig selv på nogle punkter, hvor du ikke troede, det var muligt, men også nogle punkter, hvor du føler, at du virkelig bliver holdt tilbage. Og på den her guideskole, der mødte jeg helt tilfældigvis en rigtig sød pige, og vi havde et godt øje til hinanden, og vi endte så med at blive kærester. Det var min rigtig første kæreste. Der var jeg lige blevet 21, kan jeg huske. Og jeg forstod simpelthen ikke, hvad hun så i mig. Jeg forstod simpelthen ikke, hvorfor hun gerne ville være kæreste med mig, fordi jeg var enormt generet, jeg var enormt tilbageholden. Så jeg vil kalde det, det var mere tilfældigt, at vi faktisk endte med at blive kærester. Og vi var så kærester i et par år, men endte med at gå fra hinanden, fordi vi gled simpelthen fra hinanden, vi var for forskellige. Og jeg kan huske det første breakup, jeg havde i mit liv. Det var mit livs første kærlighed. Den der smerte, det der dybe hul, man røg ned i. Undskyld sproget, men hold kæft, hvor var det frygteligt. Det kan være, du sidder med den smerte lige nu. Det kan også være, du selv har prøvet at gennemgå det. Med at man føler, at det bliver aldrig sådan godt igen, altså efter dit første breakup. Men efter jeg så har været nede i den her kulkælder i nogle måneder, så sagde jeg, nu er det nok. Men jeg kan huske, at jeg blev tændt en lille smule på guideskolen over det her personlige udvikling og selvudvikling. Så jeg begyndte at søge internettet tyndt for viden omkring, hvordan man kunne udvikle på sig selv, men også hvordan man kunne
blive bedre til alt det her med kvinder, for det var noget, jeg virkelig stadigvæk manglede at få håndteret i mit liv. Og efter rigtig meget søgen, og efter jeg prøvede selv en masse gange, jeg fejlede, så faldt jeg faktisk over en gut, kan jeg huske, som jeg resonerede enormt godt med. Han havde samme historie, som jeg næsten havde. En dating coach. Og jeg fulgte ham i lidt tid på hans YouTube-video, og så en eller anden dag, jeg kan huske, han havde lavet en video, hvor han sådan, han fik mig bare til at indse, nu bliver jeg nødt til at gøre noget godt for mig selv. Så kontaktede jeg ham, og vi tog en snak, og han blev så min faste dating mentor og hjalp mig præcis til at udvikle alle de her ting. Og jeg har aldrig sådan rykket mig så meget. Det er nok lidt ligesom at få en personlig træner med en, der simpelthen står og for det første, så er der et program, du bare skal følge, og for det andet, så de dage, hvor du ikke har det godt, jamen, så kunne jeg kunne altid række ud til mig og sige, ved du hvad, jeg har en lortedag i dag, eller jeg føler ikke for det, eller hvad synes du, jeg skal gøre her? Han var altid klar med et svar, han var altid hurtig i kontakten, og jeg tror, at det var helt klart en af grundene til, at jeg fik den succes, jeg har i dag. Jamen, både med at være glad for mig selv og mit liv, og have fået en fantastisk dejlig kæreste, men det afspejler også så mange andre dele. Det er altså ikke kun det her med at blive god med kvinder, det handler også om at blive mere glad for den, du er, og blive en bedre version af dig selv. Og det gav mig altså så meget blod på tanden, at jeg faktisk begyndte at hjælpe andre med også at udvikle sig fuldstændig på samme måde. Det er derfor, jeg sidder her i dag. Jeg sidder simpelthen i dag og hjælper andre mænd til at opnå præcis det samme, og det giver mig så sindssygt stor værdi. Det er så fedt at kunne hjælpe en person med at rykke sig ud af præcis det samme, jeg selv har været igennem, til at få de resultater, som han bare enormt gerne vil have. Så husk, at hvis du sidder med den samme følelse, og du sidder med de samme udfordringer, ræk ud, book et gratis kald med mig, der er et link ned i videobeskrivelsen. Og hvis jeg lige skal opsummere, hvad har jeg så egentlig fået ud af det? Jamen for det første, så lærte jeg at blive gladere for, hvad den jeg er. Jeg lærte virkelig at kigge på mig selv og sige, at jeg er sgu også noget værd, jeg har gode kvaliteter, men det var lidt mere en livsstilsændring, end det bare var at blive god til det med kvinder, fordi jo, jeg lærte at snakke med kvinder, jeg lærte at flirte med kvinder, jeg lærte at gå på dates og have nogle enormt fede dates, og det lød mig også at møde en masse rigtig søde piger og få nogle fantastiske oplevelser. Det er jeg enormt taknemmelig for, men det hjalp mig også i livet. Det hjalp mig med at møde nye mennesker, få nogle nye fede venner, og det hjalp også med at komme ud og prøve noget mere, tage nogle flere chancer i livet og starte nye hobbyer op og starte den her forretning, som jeg arbejder med fuldtid i dag. Og selvfølgelig så hjalp det mig også til at komme her til, hvor jeg er i dag, hvor jeg har en fantastisk kæreste, hvor jeg er glad for at stå op hver eneste dag. Jeg har nogle gode, sunde vaner og et dejligt og et godt og sundt liv. Og det er jeg evigt taknemmelig overfor. Så med den her video, der håber jeg, at du kan bruge den som en øjenåbner for ligesom at se, uanset hvor du er henne i dit liv og uanset hvilken situation du er i, så kan du ændre dig. Spørgsmålet er bare, om du vil gøre det, der skal til, fordi spoiler alert, det kom ikke nemt. Det kom ikke bare på en uge. Quick fixes, de findes ikke. Det kræver hårdt arbejde, det kræver et system, og for alle i verden, så kræver det også, det kræver hjælp, og det kræver også evnen til, at man vil spørge om hjælp. Har du den? Prøv at stille dig selv det spørgsmål. Og så vigtigst alt, skriv ned, hvad du rigtig gerne vil opnå. Skriv ned, hvad du gerne vil ændre ved dig selv. Når du har fået det ned på papir, så er det til at arbejde med. Derefter, så er det op til dig. Du kan få min hjælp, hvis du vil. Du kan måske også godt klare det selv, men bare begynd i dag.